Hej alle sammen, det er Amund her, og i dag så vil jeg gerne komme med den her mini-vlog, hvor jeg fortæller hurtigt omkring, hvad jeg lavede de sidste par uger. Jeg har fortalt i min gamle video, at jeg skulle op til to reeksamener, og det ene var computerarkitektur, kraft for kort, og det andet det var, det hedder DMAT, diskret matematik. Og nu har jeg været oppe med begge to, og jeg må indrømme, at jeg ikke slet ikke ved, hvordan det er gået. Det er mega irriterende, og jeg har heller ikke fået karakter for det, og jeg ved ikke, hvornår jeg får karaktererne, og det er mega svært, og jeg mener om det var virkelig svært begge fag, det var mega irriterende at være til reeksamen. Men nu har jeg, lige nu, så har jeg, nu har jeg fri, så nu har jeg sommerferie, hvis man kan kalde det på den måde. Så ja, endelig har jeg sommerferie, mens I sikkert har, mens I sikkert skal i skole nu. Jeg skal først i universitetet igen den 1. september. Eller ikke 1. september, det er sådan 3. tror jeg. Men ja, i hvert fald. Kart, det er en af de sværeste fag lige nu, synes jeg, og som titlen går ud på, så er det, at det handler om computersystemer, og det her, det er guld værd for programmører, og jeg skal være softwareingeniør, så det her, det er guld værd, for det her, det skal man vel lære, og det skal man simpelthen kunne, ellers så er det bare tur show. Men jeg må indrømme, det var virkelig svært det her, det var det virkelig. Men en anden ting. Og når jeg selvfølgelig, jeg kommer ikke til at brænde den her, det gør jeg slet ikke, det er det skal beholdes. Men en anden ting, som I måske ikke har opdaget, det er, at jeg har lavet en ny kanal, hvor jeg fortæller omkring de forskellige ting, som er omkring studenterlivet og sådan noget der, og jeg får nogle tips og tricks, der kunne være til studenterlivet og sådan noget. Og hvis I ikke har set den, så kan I klikke på et eller andet sted her i videoen, sådan, når jeg peger sådan her, et eller andet sted i videoen. Som tager hen til, som åbner en ny vindue, som tager hen til den nye kanal, og derinde kommer der også nogle videoblogs, hvor jeg fortæller omkring mere omkring studenterlivet i forhold til det her. Der er der ikke så meget studenterliv udover det. Så ja, jeg håber i hvert fald, at I vil tjekke den ud. Og ja, jeg vil bare lige sige tak for, at I så med. Peace!